Yes, Vilo. Først og fremmest 2-0 i dag. Hvordan var det? Jamen, det var selvfølgelig fantastisk. Vi kommer herned og spiller virkelig som et hold, og ja, vi brager den derudad og får scoret det første mål, og det gav en vis ro, kan man sige. Så får de scoret på et utroligt uheldigt tidspunkt, og man føler, at så er et point måske nok for os, og det kan vi godt være tilfreds med. Og så får vi Quincy ind, som laver en fantastisk enkeltmandspræcision, og jeg skal lige sætte foden på, og så har vi scoret til 2-1, og det var selvfølgelig en fantastisk følelse i kroppen, da klokken er ved at runde 90 der. Du siger, at du ikke kan huske det første mål, men prøv at forklare så det andet mål med Quincy, han dribler sådan ind i feltet. Jamen altså, jeg ser Quincy, vi ved alle sammen, at han er utrolig hurtig, og han får den ud i højre siden og dribler lidt, som jeg husker, det er en to mand, og kommer ned til baglinjen, og jeg laver et løb på forreste stolpe, og så stoppet lidt op, og Kasper Larsen, han fortsætter lidt ind mod målet, og ja, så skal jeg egentlig bare prikke den ind, og det var selvfølgelig en rigtig god aktion af Quincy, og dejligt at se, at så vigtig en spiller, som vi har fået her, han allerede kom ind og afgør kampe nu her.